Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Yeah! I dag skal vi lave en tagquest, eller hvad nu hedder. No thumb challenge. Vi skal lave ting uden os tommelfinger. Synes du ikke, det er sjovt, når vi skal lave det der? Jo, det er helt sjovt. Morgen han giver os lige tag på. Au, for helvede. Hvorfor gør det ondt at få tape på, Naja? Det ved jeg ikke. Det ligner, at vores tommelfinger faldt af. No family. Hvordan har du det med det? Det er seriøst ubehageligt, det her. Okay, det var et godt svar. Første udfordring. Åbn en sodavand. Dun. Hun gav knap nok i forvejen. Tre, to, en, nu! Hvem åbner den hurtigst? Ej, fuck! Ej, nej. Nej, du har tabt. Du behøver ikke prøve mere, du har tabt. Ej, for helvede, det er godt! Åh, jeg tror, jeg får en splint. Du har også tabt, Anna. Nå, hvad fanden? Shit. Det er virkelig svært, lige om lidt, så glider den ned. Nu har vi lige fået fat i nogle mega swag 10. Nu har vi lige fået fat i nogle mega fede skjorter. Vi skal knappe de her t-shirts op på hurtigst tid. Så det vil vi gøre. Skjorter. Det hedder skjorter, nej. Nu vil vi knappe de her. 3, 2, 1, nu. Kæft, det var action, det her. Det er ret svært alligevel, synes jeg. Vi er vidner til noget af det mest dramatiske, vi længe har set. Who is the winner? Oh my god. Yeah, publikummet jubler for vildt, mand. Wee. Hvad er der? Jeg vandt. Oh my god. Nu skal vi prøve at binde en sløjfe, og det kan godt blive lidt svært. Uden tommelfinger. Der er nogle dyr, der ikke har nogle tommelfinger, og det er mega nederen, når man skal på arbejde, og man lige skal binde en snørbånd, så Det er derfor, at dyr ikke går med sko. Nu skal vi prøve at være dyr, eller være Max. 3, 2, 1, nu. Må jeg prøve lige at komme, du skal lige være kommentator. Kom mor. Og jeg ser, hvordan Naja hun hurtigt kører rundt i svinget. Max han følger også trop her. Hvem får den først ind i hullet? Det gør Max! Det gør Max! Han har bundet en snørbånd! Nej, han får ikke en sko, mor. Hvad finder flottest, den vinder? Altså, nu hedder konkurrencen jo, hvem der først kunne lave en, ikke? Tag nu og se den sko, hvor fin den er! Max han kender, at jeg har vundet. Jeg vinder. Alt kommer. Jeg vandt sgu da den der. Nej. Nu skal vi prøve at lave et mega flot gættebrev. Og det gælder ikke med, om der er hurtigst den her gang. Det gælder, om der er flottest. Lad nu være med alarm! I gækkebrevet er noget med et mønster, for eksempel. Man klipper ud for eksempel med hjerter eller zebra, sole. 3, 2, 1, gå i gang nu. Ja, det er ikke med, der er hurtigst. Altså, jeg synes, det er svært bare med tommelfingre. Nej, vi kommer op. Det kan man ikke. Morten! Max, hvorfor ligner du så meget en hundelort? Max, hvor langt er du nu? Ja, så langt. Jeg kan bare se, at dit er meget grænt. Nå, hej. Joho, prøv at se, hvor flot mit er. Jeg vil lave et slot. Om 10 sekunder, der slutter tiden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så, nu må I ikke lave mere på det. Lad os se det endelige resultat. Prøv lige at se det her pro noget her, mand. Oh my god. Nej, jeg kan da prøve at forklare, hvordan du kan få det der til at ligne et slot. Altså, det her det er et vindue, det her det er et vindue, det her det er et øje, og det her det er et øje.
Max, hvad er det, du har lavet? Sådan noget indianer noget. Det ligner kraftigt ikke nogen indianer, det der. Prøv, hvad tror du det er, Naja? Hvad synes du, det, Max er? Jeg tror, det ligner en hundelort, faktisk. Skal vi have nogle dommere på, eller hvad? Mor, du starter med at give din stemme. Jeg kan bedst lide... den her. Yeah. Fordi den ligner en hundelort. Vi siger den her. Ej, det er jo et helt slot, Max. Nå, jeg stemmer på den her. Hvilken synes du, der er pænest, far? Ja. Politiet, den har også nogle takker derfor. Ja. Og jeg har også købet det der firkende noget. Ej, jeg synes den her er den pæneste. Prøv lige at overveje dem, altså. Ja, men jeg synes også, den også går i stykker. Nej, jeg synes den her er den pæneste, desværre, Max. Den gik ikke igen i. Det er godt. Må du se min hånd? Det føles rigtig godt, jeg sanker tommelfinger. Tommelfinger, tommelfinger, hvor er du? Her er jeg, her er jeg, hvor er du? Goddag, goddag. Tak fordi I så på min video. Kan I smide et rigtig godt like? Skru nu også, hvis I vil have min storbror med igen. Yeah! Skal vi lige have det der? Nej. Oh, no.